Aarhus Rundt. Helhedsplanen i Gellerup bliver et fantastisk projekt. Vi besøger direktøren for Brabrand Boligforening for at høre hans mening om helhedsplanen i Gellerup. Nu er helhedsplanen rigtig godt i gang, og det der skal ske nu, det er, at Aarhus Kommune skal have kommuneplanen og dispositionsplanen lavet. Der er der nogle regler for, hvor lang tid det tager, cirka 12 måneder. Men det betyder ikke, at der ikke sker noget. Der vil allerede i næste uge blive taget initiativer til en række tiltag. Nogle af de overvejelser, der går på, det er, hvordan bærer vi os ad med at få motorvejsarealet ud til ringvejen ryddeliggjort og lavet pænt? Hvordan får vi lavet en mock-up? Det vil sige, at vi rejser måske et stort stillads, sætter noget papir eller noget stof udenpå, så man kan se, hvordan vil det kunne komme til at se ud. Der er planer om at drøfte med afdelingsbestyrelsen og beboerne, et meget, meget stærkt initiativ, der går på at sige, hvordan sikrer vi endnu bedre tryghed, endnu større synlighed i området. Og det gør vi på den måde, at vi tager fat i belysningen. Vi ved godt, at vi kan ikke lave en helt ny belysning på 14 dage eller 3 uger, men ved at tage intermistiske ting i brug, byggepladslamper, kulørte lamper, måske en af de lyskanoner, som fyrværkerimanden plejer at bruge, ja, så får vi en ny Gellerupparken med nogle nye lysende signaler, som gør, at folk lægger mærke til, at nu sker der altså en forandring herude. Og sådanne initiativer vil der pågå hele det næste år indtil plangrundlaget er på plads, men samtidig vil vi sikre selvfølgelig, at det, der egentlig skal ske af fysiske ændringer, også bliver implementeret. Det er mit synspunkt, at når man har et boligområde i en så stor by som Aarhus, hvor der er mellem 4.000-5.000 børn, som skal have en uddannelse, som skal videre i uddannelsessystemet, og hvor svagheden har været, at deres baggrund ikke har været tilstrækkeligt stærk, ja, så tror jeg på, at det er helt rigtigt, at vi bekymrer os om, at alle i det danske samfund får lige vilkår. At alle har fået mulighed for en uddannelse, at alle får mulighed for det danske sprog, og at alle får mulighed for at tjene deres egen penge. Derved skaber vi en lighed i samfundet, der sikrer, at den sociale, kulturelle afhængighed og medfølelse og troen på hinanden, at den stiger. Og det er det, vi har brug for. Og det er den sociale del af det her, og det er en vigtig element. Hvis man ser på de fysiske tiltag, så er det klart, at det tager noget tid. Der er to forhold, der skal være på plads. Det ene, det er plangrundlaget. Det andet, det er, at vi allerede i næste uge er over i ministeriet for at drøfte med ministeriet, hvordan kan en boligforening gå ind og sikre, at man kaster midler i et udviklingsselskab, et APS eller lignende. Og det er en forudsætning for, at man kan komme virkelig i gang med at lave de fysiske ændringer. Det tror vi faktisk på, at man i ministeriet vil sige, at det er en rigtig god idé. Og sammen med kommunen og Boligselskabernes Landsforening besøger vi dem i næste uge.